Det er en af årets store traditioner, at flere tusinde motorcykler er med til at markere Bakkens åbning nord for København. For hjemmeværnet betyder åbningen altså travlhed. – 17. marts 2005. Det er et sikkert forårstegn, når tusinder af motorcykler triller gennem Københavns gader fra Nørrebro og kører nordpå af Strandvejen. Målet for alle maskinerne og deres passagerer er forlystelsesstedet Bakken. Når op imod 4.000-5.000 motorcykler på få timer skal gennem København for at fejre Bakkens åbning, så har politiet brug for hjælp til at afspærre trafikken. Og hjælpen får de fra hjemmeværnets politikompagni 6230, der dækker Gentofte og Lyngby politikreds. Kompagniets opgaver er at lave sikkerhedsafspærringer langs ruten, så der ikke opstår sammenstød, samt at stå for trafikkontrollen på Bakkens parkeringsplads. Hvis der ikke var trafikkontrol, ville alt blive et stort kaos, og det hele er faktisk en ret stor opgave. Det her det er nok vores største opgave. Vi åbner Bakken, og vi lukker Bakken. Det er sådan som regel den første og den sidste opgave, vi har i løbet af året. Så har vi lavet matchrace til Skovs Hovedhavn, og vi har strandvejsløb og så videre. Det hele starter med, at kompagniets medlemmer mødes kl. 17 på Gentofte politistation. Jamen, så vil jeg byde alle sammen velkommen her til den nye seance med Bakkens åbning i 2005. De fleste af jer har prøvet det før, så er der nogle enkelte nye indimellem. Her briefes alle om opgaven. Og kl. 18 er der ellers afgang mod Bakken. Undervejs sættes politihjemmandsfolk af, så de kan oprette afspærringer langs ruten. Og så skal du sørge for, at alle de biler, der kommer oppe fra Strandvejen, de bliver stoppet og bliver vist tilbage igen. Men ellers så lukker jeg bare af her omkring kl. 7, når meldingen kommer, og så sender jeg alt den vej, så vi ikke får problemer nede ved Tuborgvej. Ja. Men jeg stod her også for 2 år siden, så jeg kender det udmærket. God fornøjelse. Tak. Hej. Alle afspærringer skal være etableret senest kl. 19, hvor hele optoget starter fra Nørrebro. I år åbnede Bakken næsten en måned før end normalt, og den tidlige åbning, samt blæsten og den bidende kulde, havde fået mange til at blive hjemme i de varme stuer. I år deltog der kun omkring 1.000 motorcykler i åbningen. Der har været 1.000 motorcyklister. Det er 3.000 mindre, end der plejer at være. Det skyldes, at vi åbner Bakken en måned tidligere i år, end vi plejer at gøre. Når vi normalt åbner Bakken hen i april, så er vi først færdige med at få motorcykler på pladsen, når klokken er 21 om aftenen. Det er lige skægt. Uanset at der er mange motorcykler, der er få. Der er mange, der har kørt ind. Det har været spændende at kigge på, og det har været spændende at være med. Det er 7. år politikompagni 6230 hjælper ved åbningen af Bakken, og det er ikke noget problem at skaffe de 30 hjemmemandsfolk, der skal til. Det er en af de få opgaver, kan vi sige, man i hvert fald ikke har nødt at ringe til folk og spørge, om de kommer. De vil ud og være med, og det er de vant til, at kommer helt af sig selv. Da der ikke var så mange motorcykler med i år, kunne hjemmemandsfolkene holde fyraften allerede omkring kl. 20. Hvis du vil vide mere om politikompagniet, så gå ind på www.6230.dk.